Ja, jeg har aldrig set noget lignende før. Behøver heller ikke se det igen. Jeg oplevede det på den måde, at vi der til julefrokosten, familiens julefrokost, der blev jeg kaldt på arbejdet, fordi det var der, det skete. Og så, ja, så begyndte vi at pakke hospitalet i hele Beredskabsstyrelsen hovedstaden, det der tidligere hed Civilforsvaret i Storkøbenhavn. Det havde et hospital, sådan et containerbaseret hospital, som tidligere havde været i Bosnien, og det havde været til jordskælv i Indien. Så det var et koncept, der sådan var forholdsvis velafprøvet til jordskælv og krig, og kunne sendes afsted på de her 36, 38, 40 timer. Så jeg tog afsted med fly 2 til Bandar Aceh. Vi ankom til et område, der var totalt ødelagt af tsunamien. Den bedste måde, jeg kan beskrive det, vi så på, var ligesom der var nogen, der havde taget en ostehøvel, og så havde man skrællet de første 2 kilometer fra kysten og ind i landet sådan af med ostehøvlen og smidt væk. Det var stort set sådan, der så ud. Så var der i selve Bandar Aceh by, det var en rodebutik, fordi det var alt sådan tumplet af den her store bølge. Men ude sådan i det åbne land, der var vegetation, huse, veje, alt, det var bare sådan taget af bølgen og ført til havs. Det vi så var jo, med undtagelse af inde i Bandar Aceh by, så var det jo ikke sådan, så vi vadede rundt i lig. Alt var taget med til havs, inklusiv menneskerne. Så det var ikke sådan, så der lå bjerge af døde. De skyllede jo i land og blev samlet op. Og i mange af husene inde i selve byen lå der rigtig mange døde, druknede, kvalte af den her flod- og mudderbølge, der havde skyllet ind over byen. Jeg har aldrig set noget lignende før. Behøver heller ikke se det igen. Ja, hvordan lander man efter sådan nogle oplevelser? Det gør man dels ved at tale med kollegaerne. Dele oplevelserne. Vær åben om, at det her, du har haft nogle oplevelser, som var ekstraordinære. Men det er jo sådan, at efter et kort stykke tid, så dem, der var hjemme, de gider ikke høre de samme historier. Og sådan er det. Og så kan man heldigvis, nogle af os, der rejser meget, så kan vi jo mødes over en kop kaffe og fortælle gamle løgnhistorier, og det hjælper. Det er en af måderne at gøre det på. Så er der selvfølgelig, og det er heldigvis blevet anerkendt sådan, de sidste 15 år, ikke? At hvis man har virkelig oplevet noget slemt, så tilbyder vi jo som beredskabsstyrelse, og det ved også forsvaret jo gør, at man kan få en snak med en psykolog. Og det er rigtig fornuftigt at gøre det, hvis man har haft en super grim oplevelse, eller hvis man bare har haft for mange af de små grimme oplevelser, fordi alt det her akkumulerer jo. Så hvis man har tilstrækkeligt mange små oplevelser, så bliver det en stor oplevelse samlet set.